Trafikken er en stor del af vores hverdag. Torsdag den 24. marts er en vigtig dag for Per Holst Jensen. Virksomheden står over for væsentlige udvidelser. Han er kaldt til møde hos direktøren klokken 9 præcis. Jakob Winther har kun et par bøger med i tasken. Han skal til pædagogisk rådsmøde hele eftermiddagen. Mit navn er Torgild Thyrring. Jeg synes lige, de skal se det her en gang til. Per Holst Jensen ser i god tid før krydset skiftet til gult, men han har travlt og smutter med over. Og køre over for rødt lys, det er rent russisk roulette. Jeg er sikker på, at de ved, hvad russisk roulette det er. Og det er i hvert fald helt ude på herrens mark. Og det er det også at køre over for rødt lys og gult lys. Og det skal man tage helt alvorligt. Der er utrolig mange mennesker, der kommer meget alvorligt til skade hver år ved at gøre det. De bringer ikke alene sig selv i livsfare, og her taler vi seriøs livsfare. De bringer også deres medtrafikanter i livsfare. Og det er helt forbudt for børn. Gult og rødt lys, det betyder, at man skal stoppe. Ikke at man skal accelerere og forsøge at nå mere over. Kan de forstå det? Den 24. marts er en dag, Per Holst Jensen aldrig glemmer. Han nåede ikke til mødet med direktøren. Han kørte over for rødt. Jakob Winther kom aldrig til pædagogisk rådsmøde. Han var dræbt på stedet.